Erik Meier Carlsen, prøv lige at starte med at beskrive, hvor stor en ændring det egentlig er, du ser i Socialdemokratiets udlændingepolitik i de her uger. Ja, altså den markante ændring er, at socialdemokratiske holdninger i udlændingepolitikken, som faktisk var til stede fra et ganske tidligt tidspunkt, at de nu tilsyneladende enstemmigt er accepteret af partitoppen. Og det er et markant skifte. Ja. Der har jo været mange grunde til, at det ikke har sat sig igennem med styrke tidligere. Jeg tror, det er altså efter min vurdering, at det er en af Socialdemokratiets største problemer, alvorligste årsager til deres lave tilslutning ved en stribe af valg herinde for de sidste 20 år. Men fra et meget tidligt tidspunkt, altså den danske debat omkring udlændingepolitikken, den har mere eller mindre sit udgangspunkt i det, der er blevet kaldt verdens mest liberale udlændingelov, der blev gennemført i 1983. Men relativt kort derefter, der kan man gå tilbage og se på opinionsmålingerne og se, at der faktisk i befolkningen er en massiv bekymring. Altså op mod 80% mener, at der kommer for mange indvandrere til landet i slutningen af 80'erne. Ja. Og der har man socialdemokratiske omegnsborgmestre, som giver udtryk for denne her bekymring. Men der er Socialdemokratiet, på det tidspunkt er Socialdemokratiet på vej til et lederskifte fra Anker Jørgensen til Svend Auken. Og Svend Auken er om nogen den, der holder den her debat tilbage, kan man sige, i Socialdemokratiet. Altså som siger, altså lægger grunden til den holdning, som Nyrup senere kommer til at formulere med den berømte stueren i bliver aldrig. Altså en fuldstændig et forsøg på at isolere og dæmonisere Dansk Folkeparti. Så det, Erik Meier Carlsen, der var et dissident-synspunkt, om jeg så må sige, i 80'erne, der sagde, vi er nødt til at se på antallet af udlændinge, der kommer til Danmark. Vi er nødt til at se på familiesammenføringsreglerne osv. osv. De fik faktisk at vide, at de skulle holde deres kæft, ikke? Ja, det gjorde de, og det var, altså man kan sige, den politiske realitet bag det her, det var Socialdemokratiets meget tætte alliance med det radikale Venstre, som jo indtil også i dag, kan man sige, er måske den mest hårdnakkede modstander af det, vi kalder den stramme udlændingepolitik. Og det var de jo allerede dengang, og Socialdemokratiet sad i regering op igennem 90'erne med de radikale. Og derfor var den stærkeste alliance i Socialdemokratiet Svend Auken og Mogens Lykketoft, ud fra lidt forskellige perspektiver. Altså Auken var jo kulturradikal, vil jeg sige, altså rodfæstet i sådan en akademisk elitær position, som mente, at vi havde råd til at vise ubegrænset imødekommenhed over for indvandrere. Men Erik Meier Carlsen, når du talte med de der folk, der var valgt ude på Vestegnen i København for eksempel, eller borgmestrene, der var socialdemokrater stort set alle sammen i Vestegns kommuner dengang, så sagde de vel, altså de råbte vel vagt i gevær, de var vel oprigtigt bekymrede over de ting, de sad med, og var vel også rystet over, at de ikke kunne få lov til at diskutere det politisk med deres ledelse. Det var de, og der blev på et tidspunkt, også i 90'erne, jeg må indrømme, at detaljerne står mig ikke længere helt klart, men der blev lavet en intern rapport i Socialdemokratiet, en slags betænkning under ledelse af en senere amtsborgmester, som altså var ude og samle alle de her synspunkter op, som var helt markant til stede i det socialdemokratiske bagland, kan man sige. Ikke? Men den rapport blev afvist under Svend Aukens ledelse. Altså, han ville under ingen omstændigheder være med til at give det, han betragtede som indrømmelser til den store bekymring over for omfanget af indvandring. Så det var 80'erne op til starten af 90'erne. Så kommer Poul Nyrup Rasmussen selvfølgelig til, og han kommer til som regering i 93. Ja. I 95 bliver Dansk Folkeparti stiftet. Man kunne ikke vide, at det ville blive et stort parti på det tidspunkt. Men bare i 97-98 kommer der så de første sammenstød med Dansk Folkeparti, fordi Dansk Folkeparti begynder at vokse i meningsmålingerne. Det er her, at Poul Nyrup berygtet får sagt, at stuerene bliver I aldrig om Dansk Folkeparti. Så den der modstand mod at diskutere emner, der var udlændingerelateret, fortsatte vel op igennem 90'erne? Ja, altså jeg har den opfattelse, at Nyrup selv var i syv sind, om man så må sige. Han var, altså jeg har en oplevelse af, at han kort efter, at han kunne sætte sig i stolen som statsminister for den firkløverregering, der blev dannet i 93,
der kunne han konstatere, at de socialdemokratiske meningsmålingstal var stærkt vigende. Og der forsøgte han på et tidspunkt at gå ud offentligt også og markere, at det havde måske noget at gøre med, at partiet ikke havde taget den folkelige bekymring omkring indvandringen tilstrækkeligt alvorligt. Og så fik han simpelthen så mange tæsk af Auken og politikken, at han trak følehornene til sig. Dagbladet Politikken. Ja. Så han trak følehornene til sig, og i resten af perioden altså var meget, meget vaklende. Altså, du nævnte før, at han trods alt udskiftede Birte Weiss, som også ligesom tilhørte den kulturradikale segment i Socialdemokratiet. Som var ansvarlig minister. Som var indrigsminister. Hun blev udskiftet med Aarhusborgmesteren Thorkild Simonsen, som havde holdninger, der mindede lidt om de her omtalte Vestegnsborgmestre. Han udskiftede senere også Thorkild Simonsen med Karen Jespersen, som jo faktisk sad som indrigsminister og udarbejdede det, der senere blev grundlaget for den stramme udlændingepolitik, altså sådan noget som 24-års regel og tilknytningskrav. Men hun fik ikke lov at præsentere det. Nej, det var berømt i valgkampen i 2001, hvor de måtte opgive at præsentere det, fordi de simpelthen ikke kunne blive enige. Der var et pressemøde simpelthen, hvor hun havde regnet med, at hun kunne præsentere de her ting, men hvor Lykketoft kom og drejede nøglen om og stoppede i valgkampen i 2001, som ender med, at Anders Fogh Rasmussen jo vinder stort, og der er det såkaldte systemskifte der. Men op igennem 2000'erne, efter at de jo har tabt valg på udlændinge op igennem 90'erne, så fortsætter de jo med at tabe valg, og det er vel ikke nogen forkert analyse, at de taber valg efter valg, på grund af udlændingepolitikken. Alligevel det mener jeg bestemt. Altså, Lykketoft, han bliver efter valget i 2001 overbevist om, at her har man altså en udfordring, som partiet bliver nødt til at reagere på. Jeg hørte ham i en tale til socialdemokratisk møde dagen efter 2001-valget, tror jeg, hvor han gav udtryk for det. Men han var stadigvæk begrænset af sine ambitioner om at arbejde sammen med det radikale Venstre. Og man siger jo, at valgkampen i 2005, der løber Socialdemokratiet ind i sit store nederlag, fordi der bliver en meget åbenlys uenighed mellem Marianne Jelved og Lykketoft i den offentlige debat omkring de her spørgsmål. Så du kan vel godt sige, at op igennem de der mange år, du var selv inde på det før, det tætte samarbejde, som Socialdemokratiet har med de radikale Venstre, og som de altid har haft behov for at have for at komme til magten, det er faktisk det, der gør, efter din mening, at Socialdemokratiet ikke kan komme til at føre den politik, som de i virkeligheden ønsker at føre på udlændingeområdet. Som nogen af dem i hvert fald ønsker at føre, ikke? Altså, jeg mener også formandsopgøret efter Lykketoft, altså hvor Helle Thorning kommer til overfor Frank Jensen, som blev regnet som Svend Auken-mand. Der er det her altså også i høj grad på spil, fordi en af grundene til, at Thorning fandt støtte både i dele af fagbevægelsen og i den socialdemokratiske gruppe, også dengang med Henrik Sass Larsen som en central figur, det var faktisk, at Helle Thorning havde været ude og markere en forståelse for bekymringen omkring udlændingepolitikken i offentlige tilkendegivelser, blandt andet i en debatbog og sådan noget. Altså hun havde faktisk markeret det, og det forsøgte hun sådan set også gennem hele sin karriere, vil jeg egentlig mene. Altså at markere, at hun havde forståelse for den bekymring, der var i befolkningen, og hun mente, at det var en fejl, at Socialdemokratiet ikke tidligere, som hun sagde, havde lyttet til befolkningen i det her spørgsmål. Erik Meier Carlsen, vi er ved at nå op til nutiden, fordi jeg vil også godt ind på, at ligesom Nyrup-regeringen på mange måder ender med at falde på grund af udlændingepolitikken, så er det jo også en af årsagerne til, at Thorning-Schmidt-regeringen falder udlændingepolitikken, fordi der igen kommer den meget tydelige kløft mellem S og R. Det er grundlæggende rigtigt, tror jeg, men altså, jeg synes også, man må sige, at Socialdemokratiet, det lykkedes faktisk med den socialdemokratiske strategi op til den her regeringsdannelse, at få skabt en bredere accept af den stramme udlændingepolitik, end man havde set tidligere. At det skyldes blandt andet de der forhandlinger med SF om SF's deltagelse i en rød regering, hvor Henrik Sass Larsen stod i spidsen, og hvor han havde en allieret i den såkaldte Søvndal-fløj i SF, som faktisk også var forstående over for den bekymring, der var i befolkningen omkring udlændingepolitikken. Så nogen som Astrid Krag,
Tesfaye, jeg tror også Torben Møre, havde egentlig en stor forståelse for det her. Og det endte jo altså netop med, at SF accepterede at administrere den stramme udlændingepolitik. De radikale blev ikke inddraget i forhandlingerne i første omgang, men det var jo noget af det, der var på bordet i det sorte tårn. Og der tror jeg, man kan sige, at det hele spillet var, at Socialdemokratiet opnåede de radikales i hvert fald accept af at sidde og administrere den stramme udlændingepolitik, men måtte sådan måske netop til gengæld give nogle meget massive indrømmelser på den økonomiske politik, som jo også var noget af det, der kom til at koste Thorning-regeringen. Præcis, lad os lige holde sporet på udlændingepolitikken her, fordi der sker jo faktisk også det i den sidste tid, hvor SR-regeringen sidder. Der går SR-regeringen faktisk ind og laver nogle stramninger på udlændingeområdet, som Helle Thorning-Schmidt også reklamerede med i valgkampen, som nogle af de strammeste, der var foretaget i mange, mange år. Heriblandt, at man sagde, at en familiesammenføring først skal komme til efter et år. Lad os lige springe det over og gå frem til nutiden. Fordi nu har vi så i de sidste uger set først Henrik Sass Larsen komme ud med et bemærkelsesværdigt hårdt angreb i politikken. I virkeligheden ikke bare på det radikale venstre, men også på Dagbladet Politikken, som var inde på før, nemlig at der er altså en virkelighed, vi skal håndtere. Vi vil kun tage et vist antal flygtninge her til landet, og nu har en stribe socialdemokrater anført af Peter Hummelgaard, det unge folketingsmedlem, så kommet med en ny kronik i Politikken igen, hvor de jo altså meget hårdt præsenterer når jeg siger hårdt, så er det fordi, det er så et brud med normal socialdemokratisk politik, altså meget stærke stramninger. Heriblandt en accept af, integrationen virker ikke, antallet er afgørende, altså store ting. Hvad er det, der sker lige nu? Jamen altså, jeg tror, at det der faktisk, det vigtigste resultat af det seneste folketingsvalg, det var uden nogen tvivl Dansk Folkepartis massiv fremgang. Og så det, at Dansk Folkeparti opnåede denne her fremgang ved at råbe stemmer fra Venstre i ikke ringe udstrækning. Og det tror jeg simpelthen har brudt, man kan sige, alliancemulighederne i Folketinget op. Vi har haft nogle ældgamle, massive alliancer gennem dansk politik i hele forrige århundrede mellem socialdemokrater og radikale på den ene side og resten af de borgerlige partier på den anden. Sådanne alliancer blev jeg engang belært om af Niels Helveg Petersen, at de har de virker kun ordentligt, hvis der er tale om alliancer mellem partier, der ikke appellerer til det samme vælgerkorps. Hvis de partier, der appellerer til det samme vælgerkorps, søger lave en alliance, så bliver det snarere sådan en slags broderkrig i virkeligheden. Og det vi har set efter det seneste folketingsvalg, det er, at de tre store partier i Folketinget, Socialdemokratiet, Venstre og Dansk Folkeparti, at de stort set har fat i det samme, eller forsøger at få fat i den samme del af vælgerkorpset. Og det tror jeg, det der kendetegner mønstret frem for noget i det nye folketing, eller det relativt nye folketing, det er, at Venstre og Socialdemokratiet har også fået en massiv fælles interesse i at generobre vælgere fra Dansk Folkeparti. Og derfor ser vi i nogle af de udlændingestramningsforhandlinger, der har været i efteråret faktisk, at Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet står tættere sammen end Venstre. Det har været Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet i nogle situationer, der har presset på for en endnu hårdere kurs, mens det har været Venstre, der har holdt lidt igen. Er det et billede på det, du ser der? Altså man kan sige, jeg synes ikke, man skal underkende, at det her handler jo altså ikke bare om taktik. Altså, jeg synes der også i de tilkendegivelser, du nævnte før, Sass Larsens og de tre socialdemokraters kronik, at der er sådan set en ret solid argumentation for det, der i dag er partiets politik og strategi på udlændingeområdet. Men jeg tror selvfølgelig også, at det spiller ind, at man er i den her situation, hvor vi altså, man kan sige, risikerer også at have et ikke manøvredygtigt folketing med den der massive tilslutning til Dansk Folkeparti. Og der er der altså en fælles interesse i Venstre og Socialdemokratiet for man kan sige, dels ikke at give Dansk Folkeparti rum til at, at samle opbakning bag deres krav om en stram udlændingepolitik. Og dels altså at markere over for vælgerne, at Dansk Folkepartis indflydelse, når det kommer til stykket, på trods af deres store vælgertilslutning, er stærkt begrænset. Der er vel også, her mod slutningen, Erik Meier Carlsen, en ny generation, der er trådt frem i Socialdemokratiet, helt befriet for hvad skal man sige, det gamle Augen, Nyrup, Lykketoft, Ritt Bjerregaard osv., som har altså hvis jeg kigger på det, dramatiske forskellige tilgange til politik på den taktiske plan, men også på den faktiske her. Det ene handler om udlændingepolitikken, og det andet handler jo om
lysten eller ubehaget ved at samarbejde med Dansk Folkeparti. Dem, du lige nævnte før, Sass Larsen, Hummelgaard, Tesfaye osv., har vel ingen problemer med at samarbejde med Dansk Folkeparti, hvis det er det, de i øvrigt mener, at de politisk bør gøre. Der er ikke sådan en automatisk afstandtagen, vel? Nej, det har de jo tydeligt tilkendegivet. Altså, det har der ikke manglet på stærke markeringer af. Og det er vel også den politiske realitet. Tak fordi du kom, Erik Meier Carlsen, til at give den her analyse af, hvad det egentlig er for et dramatisk og stort skifte, der er kommet i Socialdemokratiet. Mest interessant var i virkeligheden din meget korte sætning i starten, nemlig at det her handler om, at det, der plejede at være noget, som få mente nu er blevet anerkendt af alle i Socialdemokratiet. Tak fordi du kom. Tak.